Velkommen til Visual Quality. I denne første lille video vil jeg vise dig, hvordan du installerer programmet på din computer. Jeg har været forbi visualquality.dk, og på download-siden har jeg downloadet den fil. Som det fremgår, er der tale om en zip-fil, så det første jeg gør er at pakke dens indhold ud. Sådan der. Som det ses, så indeholder den installationsprogrammet for Visual Quality Alert Service og installationsprogrammet for Visual Quality Enterprise. I en senere video vil jeg vise dig, hvordan du installerer og konfigurerer Alert Service, men i denne video vil jeg vise dig, hvordan du installerer Visual Quality Enterprise på din computer. Så jeg højreklikker på filen og vælger åbn. Jeg vælger et andet installationsbibliotek end det foreslåede, for eksempel Visual Quality Enterprise, og trykker næste. Sådan, så er Visual Quality installeret på min computer. Jeg har så efterfølgende fastgjort Visual Quality programmet til Windows Task Manageren. Bare for at sikre mig, at alt er som det skal være, så klikker jeg på programikonet og bliver bedt om at logge ind. Og jeg logger ind med brugeren admin, som er den eneste bruger som standard i programmet, og som har samme kodeord, altså admin. Sådan, så har jeg sikret mig, at Visual Quality kører og virker som det skal på min computer. I næste video vil jeg vise dig, hvordan du opretter og konfigurerer Visual Quality Web Access, som er webapplikationen for Visual Quality. På gensyn.